Det her møde med mennesker, det er helt fantastisk. Og så er det jo stedet at være. Det er jo 400 udstillere, som hver viser sit bud, og der er bare noget for alle. Vi skal vise os frem. Forhåbentlig så skal vi sælge alt det, vi har på lager. Jeg er forvånad over, at jeg hittar så mange nye danske brands, som jeg ikke kender til sen tidligere. Så jeg er glad, overrasket. Going to a fair these days isn't just about seeing new products. It's about making connections. It's about being face to face with people. So it's not just Facebook, but it's face to face. And it's also about education. So the winners are Copenhagen Sparkling Tea. Jeg vil sige lige meget, hvad der sker herfra. Så det her, det kunne vi ikke have ønsket os bedre. Så det er bare en succes. Resten, det er bare krymmel på kagen. Ja. Vi er så digitale i dag, så alt er gennem en skærm. Det med at komme ud og få lyst til at røre ved noget. Vi var så glade, da vi så caféen åbne her, fordi folk gik hen og rørte ved billederne, og der er ikke nogen, der går forbi gardinsøjlerne uden at røre ved dem, og det fungerer virkelig. Det at vise os er væsentligt vigtigere, end nødvendigvis at sælge os på den korte bane. Fordi det her, det skaber genlyd, og man snakker om det. Og jo mere man snakker om tingene i dag, jo mere opmærksomhed får man. Har I haft noget at lave? Køen har været meget lang. Det skal være lidt kortere til frokost i morgen, det lover jeg. Det, der er rigtig vigtigt, hvis man har en butik, det er, at man ved sit eget DNA, sådan så man kan gå ind og håndplukke herfra og sige, det passer ind i mit koncept. Det er det allervigtigste. Det kan godt være, at det ikke er den eneste dag, vi kommer til at være her. Jeg tror ikke, vi kan nå det hele, simpelthen. Nej. Vi får altid masser af inspiration herover. Vi har altid været meget glade for de unge designer, der er herover. Unge keramikere og sådan nogle ting, hvor vi kan bruge deres stil i restauranterne. Så jeg glæder mig til at komme og se, hvad de har i år. Jeg havde overhovedet ikke regnet med, at jeg ville få den opmærksomhed, jeg har fået. Så for mig lige nu er det en vild rutsjebane, hvor turen lige nu går opad, og det er super fedt. It all just feels so harmonious. Like I can imagine shopping from every single booth, and it would still match and fit my home. And that's what's really nice for me to come to a fair where I can imagine owning a little something of everything. Det er jo et kæmpestort inspirationssted, så det er fedt at være her. Elsker at være her.